Hvordan var det? Ikke den lækreste oplevelse. Årets Roskilde Festival byder på et nyt tilbud til tissetrængende kvinder. Opfindelsen hedder La Pie, og vi er taget ud for at se, hvad det går ud på. Well, Alexandra and I are originally architects, and we were building installations for Roskilde Festival as volunteers. And well, when you are a woman and during the building time, during the whole festival time, it is simply a nightmare when it comes to go to pee. Both for the lines that are just endless most of the time, but also when you are a woman and you just go to toilets that are for all purpose and for everyone and that are a little bit dirty, of course, it sounds like the most luxurious thing to have a place where you know it's gonna be just pee and you won't touch anything, you don't have to sit or anything. And I think that that's how we try to create La Pie, so it would be a place where you don't have to touch anything, you just go, you squat, you pee, you're done. And I think it was all about how to give enough privacy to women so they can pee, but not too much privacy, and that way we make sure that nothing else than that happens, and that people are understanding right away how to use it. We really wanted to make it obviously as a urinal for women, so you don't even have to know it, to understand it. And it was the idea was really to create a female version of those rocket male urinals that we see all over the festival, which is like those urinals for four men at the same time. So it's made in the same material, it's made in the same way, it's being cleaned in the same way, transported in the same way, but it's shaped for the women and for women's habits. La Pie er det nye kvindelige pissoir, og det er kommet med på Roskilde i år. Hvad tænker du om det? Jeg synes, det er en sjov idé, umiddelbart. Og det er da et fint alternativ til alle andre toiletter. Det er nemt og bekvemt, tror jeg, men jeg ved det ikke, for jeg har ikke prøvet det nu. Jeg ved ikke, om det er så bekvemt. Det er det nok i virkeligheden ikke, men det er i hvert fald nemt. Det er nemt at entrere op i og ud igen. Om det er lækkert og sådan noget, det er der jo ikke så meget, der er altså toiletmæssigt på festivaler, så det er nok, hvad det er. Man skal passe på, at man ikke taber noget, når man står der. Man skal ikke lige sådan have et eller andet mavebælte, der er åbent med noget, der falder ud og sådan noget. Det var ret ærgerligt at tabe ting. Jeg tror ikke, man står så bekvemt. Men hvad tænker du, altså, hvis nu valget stod mellem, at du skulle tisse i busken, eller ved hegnet, eller du skulle tisse på en La Pie, hvad vil du så vælge? Nu er jeg typen, som af natur, så kan jeg godt lide bare at sætte mig ud bag en busk i virkeligheden, hvis jeg har noget papir med mig og sådan noget. Så jeg er egentlig ikke rigtig til den her lyserøde toiletløsning. Men jeg er klar for at prøve det, så må jeg jo se. Grundlæggende så har vi en fortid som arkitekter, som frivillige arkitekter for Roskilde Festival, hvor vi har tegnet og udviklet ting til festivalen som frivillige arkitekter, mens vi stadig var studerende. Og hvordan kom det her projekt op at køre? Jeg tror ikke, at det er nogen hemmelighed, at rigtig mange festivaler, eller højst sandsynligt alle festivaler og events, de er godt klar over, at det er et kæmpestort problem at få afviklet toiletfaciliteter for kvinder. Fordi at mænd, de tisser sig over det hele, og der findes en lang række af urinaler, som du kan køre ud, mobile urinaler til mænd, som man altid gør brug af til maratonløb og til festivaler. Og de har fundet i over 30 år, og når man har været på Roskilde Festival, så kender man udmærket dem, og specielt som mand, selvfølgelig. Og Gina og jeg, vi undrede os jo over, at det var måske egentlig mærkeligt, at der ikke fandtes noget til kvinder. Fordi at alle er også godt klar over, at jeg har en søster, jeg har en kæreste, og jeg har veninder, som jo er nødt til at sidde og tisse i hegnet, eller bag buske, eller stå i timevis lange køer, når de er til festival normalt. Og det er jo egentlig vanvittigt, at det er situationen. Så grundlæggende set tænkte vi bare, skal vi ikke prøve som arkitekter med lidt festivalbaggrund at tegne den kvindelige udgave af de her herreurinaler, som findes i hele verden og bliver brugt til alt. And where has it been in use so far? So far we had it Distortion, and we have it now at the Roskilde Festival. Last year we had a functional prototype, which was at the Tech Barbecue.
and bar in Refsalyn called Baby Baby. Next step is Smokefest, and then we have a lot of other events that we are like talking to and that are probably going to have it, but it's just not official yet. And how has it been received? Well, it's been received very well, both from events and women. Everyone has been very happy. We have been very happy. It's of course not the easiest thing to implement at a festival. Also, when it comes to those kind of activities and when it's a very also quite crazy crowds, it's just it is of course a little bit delicate. And I think people are getting used to it more and more. And we observed at Roskilde that it was used really well. We've been really happy with the results here. Så som UT Grundland kan se, så tænkte vi, at altså, kvinder de skal beskyttes både forfra og bagfra, rent visuelt, og så sidder de ude, altså så squatter de ude i en lavere position, når de tisser. Så det var sådan set grundprincipperne for Lapie. Og udover det, så er vi godt klar over, at hvis det her det skulle kunne slå igennem og hjælpe kvinder på et større plan, så er vi nødt til at sørge for, at det også var et industrielt produkt, som toiletudlejningerne kunne håndtere, og som festivalerne kunne regne med, at de selv kan tage ind og placere ud og ligesom planlægge ud fra. Så altså, produktet er sådan set lavet, så det fungerer relativt simpelt for kvinder. De går ind og squatter, tisser. Hvis de har papir på sig, så er der lidt pose, de kan putte det i. Vi foretrækker, at de ikke bruger papir, siden det sådan set er sådan en comfortable, eller man kan sige sådan en psykologisk ting. Det er ikke noget, der rigtig gør nogen forskel. På samme måde, så for festivalerne virker det ligesom herreurinalerne, de kan planlægge og afvikle, som de vil med dem. Og for toiletudlejningerne, så kan de løfte dem, transportere dem, rengøre dem, opbevare dem, sådan set på samme måde. Så man kan sige, vores vision fra starten var at lave, altså komme op med et produkt, der giver en ligestilling. Selvfølgelig for kvinderne, der skal bruge det, men i lige så høj grad for festivalerne og for udlejningerne. Så vi har et produkt, der er fuldstændig ens og lige så nemt at bruge. Og hvordan fungerer det så? Altså, hvor er udlejningen, kan man sige? Eller? Jamen, altså man kan sige, at man fornemmer måske, at produktet her det er delt i to. Det består af en stor tank, der kan være 1100 liter tis i. Det kan kobles til afløb. Oven på det, der sidder væggene, som altså beskytter kvinderne både forfra og bagfra. Væggene er lavet sådan, så at det er meget åbent. Det vil sige, at når man bruger det, så er man udefra set ikke i tvivl om, hvorvidt det er optaget eller ej. Men når man sidder som pitter inde, så har man ligesom den beskyttelse, man skal bruge. Men man kan sige, at luksuriositeten i det her, det ligger i effektivitet. Så det er jo ikke, der er ikke spejl og hårtørre. Det er simpelthen bare ind og ud, så man kan komme tilbage til sine venner og nyde sin koncert eller koncentrere sig om at færdiggøre sit maraton eller hvad man nu ellers har i gang i. Konceptet er jo smart nok i sig selv. Det er super fint, at man har lavet det der. Men der bør være et eller andet skilt eller sådan noget, en eller anden meget ultrakort introduktion, hvor der lige står, hvor man putter papir hen, og hvordan man ligesom gør. Det er ikke lige, hvad jeg kunne læse mig til. Der står paper skal ned i en pose, men det er ikke så tydeligt, og slet ikke, hvis man er fuld. Så jeg kunne se, at der, hvor man egentlig skal tisse og gøre ved, i det areal, der ligesom er rammet ind til det, der lå der en masse papir. Så der er mange, der har misforstået det, eller mange, der er ligeglade med det. Altså, det er jo produktudvikling. Og der er altid udfordringer i produktudvikling, og Dina og jeg er arkitekter, men vi er efterhånden også rigtig meget entreprenører. Og vi stopper ikke før vi ser dem her alle steder i verden, hvor vi ser herreurinaler. Men det er klart, pigerne skal vende sig til det, drengene skal vende sig til, de skal holde sig væk fra dem og lade pigerne tisse i fred. Det er simpelthen det er ikke for meget for langen i 2019. Og man kan sige, så på mange måder, så er det jo et vanvittigt sted at stressteste produkt her på Roskilde Festival, fordi bølgerne går højt, folk får lidt at drikke, og folk er glade, og lige pludselig så stopper toiletterne til, og så altså der sker rigtig mange uventede ting hele tiden, men det er fedt, og det er læring for os,
Og det er, vi er vanvittigt tilfredse med, hvor vi er kommet hed til. Men det er klart, at vi vi optimiserer hele tiden. Altså vi vil hele tiden. Vi er aldrig tilfredse, det er, før det er altså helt perfekt. Har I fået noget respons for festivalgæsterne? Altså vi har en Instagram-profil, der hedder lapie_dk. Og vi bliver spammet ned med selfies fra piger, som nærmest med tårer i øjnene er lykkelige over, at nogen for første gang tænker på dem. Så det gør det hele værd at gøre sådan noget her. Og det er klart, altså vi ved, at vi har været i dialog med Roskilde Festival og med forskellige festivaler igennem lang tid. Og det er noget, festivalerne er helt vildt interesseret i, fordi at Roskilde Festival inviterer ikke 130.000 mennesker ud på dyreskuepladsen for at stå i kø til toiletterne. Folk skal komme for at høre musik og være sammen med deres venner og drikke øl og hygge sig. Så det er klart, at det er jo noget, afviklerne også er interesseret i. Vi er ikke tilfredse endnu, men vi er sindssygt glade for, hvor godt det virker. Der er altid rum for forbedring, og det er... Vi har en rigtig, rigtig god dialog med Roskilde Festivals toiletansvarlige, som er sindssygt positiv og virkelig, virkelig glade for at have fået et redskab til at afvikle det her pres, der er på deres toiletfaciliteter. Når man sidder i busken, så er det meget åbent, men at den her lapie gør, at man der er lidt mere privatliv. Hvad tænker du om det? Jamen det kan jeg sagtens forstå, at der er nogen, der kunne have brug for. Der har jo været hele den der polemik omkring... tage billeder af kvinder, der tisser ude i fri. Har der været nogle tanker, som I har haft i forhold til det her projekt også? Jamen altså, jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige. Det er jo, jeg tror, at den bølge, der kom her sidste sommer med det meget, der, på det tidspunkt, der var vi allerede i gang med Lapio. Og man kan godt blive lidt flov over at være mand en gang imellem. Og det er klart, at altså, så når det jo helt nye niveauer af vigtighed, at det er jo simpelthen altså kriminelt, det der foregår mod kvinder. Og det er simpelthen, altså Roskilde Festival tager stilling og går ind og gør, hvad de kan ved at sørge for, at der kommer lapige på hele festivalen her. Og jeg synes, at man som kvinde bør forvente af sin festival, at de tager stilling til det her. Det kan simpelthen ikke passe, at det er 2019, og kvinder ikke kan få lov at tisse i fred. Det er simpelthen pinligt. Så I er kommet med et bud til at hjælpe kvinder? Ja, det synes jeg. Altså, vi, det er simpelthen... Nu kan man sige, hvis... Det er jo det, den er her for. Nu kan man sige, at herreurinalerne er her for at sørge for, at der ikke lugter tisse over det hele, fordi at mænd de tisser over det hele alligevel. Denne her... Den er der for at sørge for, at pigerne kan tisse fred, og for at man ikke filmer dem, eller tager billeder af dem, eller kommer med tilråb og sådan noget. Fordi at jeg tror, det er svært at beskrive, hvad det egentlig gør. Altså, jeg har selv stået på en festival med mine søstre, og simpelthen været ved at flå hovedet af unge mænd. Ikke gjort det. Det kan simpelthen ikke passe, at det er situationen. Så det er selvfølgelig også en af vigtighederne i, hvorfor vi gør, hvad vi gør. So we are right now getting a lot of requests from France and Norway and Belgium and also Australia and also some from Netherlands. So we are just trying to expand and get women to pee decently and properly wherever there is male urinals.